Ja, og der er ikke gået så lang tid, og vi er i gang med en kamp her. 2 minutter er det kun gået i kampen, kan I se, og det. Så ja. Hvad skete der? Var der mål? Nej, godt. Nå, det var det. Nej! Og det her, det bliver en hel kamp i dag. I mindre, at der bliver sådan at det begynder at lagre totalt. Og han laver shreddy, mand. Det er lidt irriterende. Nå. Det er altid mig. Jeg taktik at bare spille baglands, og så bare det der, ja, som vi så der. Det er ikke rigtigt, jeg har. Så løber han ind. Det er også hans taktik. Ja, det er så meget med min taktik. Nej! Ej, kan man igen. Kom fandme igen. Nej, han fældede ham, man. Eller jeg nåede ikke at se det, så jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg vil ikke storme. Storme som i lyn. Sådan. Så tog vi bolden. Ej, var det pisse Benny, men. Up the high to fire you are loading. Moving always on you. Skyd! En spændende kamp, det her lidt. Der står stadigvæk. Står der 1-0 til ham? Ja. Hvornår har han fået det mål? Det gjorde han, da han lavede 30 goal. Nå. Det er lige Jeg kender Ronaldo 15. Det er helt glemt. Kommer lige ind på siden. Jeg er her. Helmes. Den er ude til. Nej, jeg er her, Oliver. Hvad fanden var det nu for noget? Ja, det skal du ikke spørge mig om. Du skal spørge modstanderen om, hvorfor han takler mig. Nej, altså for det fucking mål, de. Nej. Det gjorde han ikke, fordi jeg gik ud med målmanden. Heja! Ja, den har du. Nej! Ja, der var fiskbakke. Jeg tænkte, hvorfor skulle jeg ind til mig? Heja! Ej, Jeg sagde jo, du skulle have afleveret. Han siger hele tiden sådan noget der. Det ved jeg bare. Han er sådan en bøsse. Ligesom der så. Jeg vil ikke snakke sådan. For helvede, gider du at snakke ordentligt? Nej, jeg gider faktisk ikke. Vi skudte dommeren. Jeg er her. Det var tæt på ellers. Du fældede mig. Målemand skal have rødt kort. Jeg kan godt prøve at få det. Den føler ikke, hvis sjovt, hvis man får. Hvor er den ikke ud til os, den der? Det ved jeg ikke. Hvor er han, når han er? Nej. Ja, så dribler du. Nej. Udenom dem. Det kunne jeg. Den bøsse det. Her, jeg er her. Nej, drible. Nej, her. Nej, drible. Nej, her. Nej, spiller. Fuck, han er dum. Så fucking standser han op. Men fanden er han med? Også. Det ser der ikke ud til. Jeg nåede det. Nej.
Hej op. Godt. Godt. Skyd! Out of offside. Fuck det. Skyd. Lad nu være, lorte dommer. Hvad fanden var det? En skud. Den var fandme dårlig. Du kan ikke sige, den var fandme dårlig. Du kan sige, det var fandme dårligt. Jeg vil ikke stormejakker. Yes. Ja, det var også. Nej! Hvad? Fui! Nej. Din iPad ligger herude. Lige om lidt, der skal du også ringe til Jonas. iPad. Var det min iPad? Nå, men så har I iPad derinde. Undskyld, vi forstyrrer lidt. Det er bare min mor, hende er sådan lidt i dag, fordi ja, vi skal i Legoland i morgen. Og så, ja. Au. Og så skal Andreas Skype med hende. Jakob! Gider du bare holde din fucking kæft? Eller så nu går du sådan, de får et mål. Nej, jeg gjorde sgu ikke. Jeg har gjort sådan, de brændte. Real Madrid. Jeg er 10 nu stille. IFB går med blik. Hej da. Åh, det var tæt på det der. Jeg vil ikke bare storme, ikke storme! Hvornår fatter du det? Det er vores. Jeg vil ikke. Kryds. Her. Aflever nu. Ah, der er Jonna, er det? Det skulle da gerne Bare være. have fandme der over. What? Nej, Så skulle du aflevere, men prøv at... jeg vil prøve faktisk at trykke firkant. Og så Nej. Jo, sådan jeg kan lade Nej, fordi så bliver det for langt inden det. Sweetie Gold. Nej, det er dumt at gøre det, når du er så tæt på. Godt, væk med den. Hvad er der der? Ja! Ja, det er til dem. Jeg skal også lige tage. Hvis du har til noget til os der. Nej, for helvede. Hvad fanden laver du, Andreas? Du afleverer bare hjem til Slap af. en spiller, mand. Du spiller den. Det er jo lidt det der. Nå, men Last Christmas in morgen. er der Jørgen? Sig nu bare der Jørgen. Nej, der er ikke noget andet. Ja. Ja. Åh. Værsgo, ja. Kan du... Ja. Hallo. Du er lidt for langt udefra, jeg kommer også lidt tættere på mål. Det er lækker. Hej op.
sådan lige sådan noget til en. De kommer altid og forstyrrer. Det er lækker. Det lægger sådan lidt flækker. Nu er han fucking skadet, Gomez. Mario Gomez. Nej, nu laver han shit i vest, sagde jeg. Hvorfor bliver du ved med at holde ham ude, mand? Det gør jeg sgu heller ikke der. Det gør du da. Fordi jeg sidder der ikke og gør noget. Det gør jeg sgu heller ikke. Det bliver du sgu da nødt til at gøre. Du er sgu da den eneste, der kan det. Det er for langt ude. Fucking for langt ude, mand. Jeg vil prøve at aflevere det. Nej, fordi der stod der så. Og hvis det var et skud det der, så er det alt for hårdt, kunne man se. Det var en aflevering. Og det er du sikker på? Det er 500%. Hej op. Det var også en aflevering. Det er ikke noget. Aflevering. Ej. Altså har den fucking dommer i nogle øjne. Det vil jeg lige spørge om. Klipper. Ui. Det er lækker. Ej, vi kan ikke spille.